Når du træder ind til et Hyrox event, føles det som at træde ind på en technoklub, som er ejet af en sportsforening. Mit navn er Jonas Togo, og jeg stiller op i Men's Single Pro divisionen til Hyrox København 2026. Det sjove ved Hyrox, det er den her følelse, der kom tilbage i mig, at jeg var faktisk ude at dyrke sport igen. Det er den følelse, som jeg får, og jeg tror rigtig mange andre mennesker får også, når de gennemfører et Hyrox race. Og det er den del af det, som de sidste mange år inden for fitnessbranchen har haft svært ved at knække. Det er, at jamen, du kan løfte x antal kilo, eller du kan se sådan ud ved at have x antal diameter rundt om overarmene, men hvad er det egentlig, du kan bruge det til? Og det er jo det, som mange af os, specielt unge drenge, kom med fra sport. Enten så vandt vi, eller vi tabte. Det har virkelig givet mig et formål og en lyst til at se, hvad er det, min krop reelt set kan udrette. Mit mål til København Hyrox er at komme under 60 minutter.